Dzień dobry. Så er jeg kommet til i nærheden af Białystok i Polen. Og her der har vi, jeg overnatter på en, ja, sådan et overnatningssted i Polen. Jeg kørte ind i Polen i går. Det var meningen, jeg skulle overnatte i Litauen. Og jeg havde skrevet på GPS'en en by, der hedder Kaunas. Og faktisk så troede jeg, det var en ikke så stor by igen. Men efter jeg har kørt i 4 timer og bare set skov, så kommer jeg til Kaunas. Og når jeg begynder at køre ind i den by, så ser jeg, at det er en mega gigantisk stor by i det centrale Litauen. Og jeg får bare en fornemmelse af, at jeg, et eller andet, der siger, at jeg skal komme ud herfra hurtigst muligt. Men jeg må fortsætte. Jeg har jo skrevet et hostel på GPS'en, som jeg skulle overnatte ved. Og når jeg endelig kommer ind i byen, som er gigantisk, og der er tramvej, sporvogn alle vejen, og et mylder af trafik, så finder jeg et sted, hvor jeg kan parkere. Og der er bare sådan en åndelig atmosfære i byen, som jeg ikke har oplevet noget sted før. Og jeg mærker virkelig at komme ind i det dybe Østeuropa. Og jeg går ind på sådan en gågade, et strøg, som er så stort, at du kan ikke se fra den ene ende til den anden ende. Langt, langt væk er det gågaden. Og da jeg er gået det her stykke tid, så følelserne er sådan op at køre, og jeg får bare en fornemmelse af, at jeg skal ud af byen herfra. Men nu er det jo en missionstur, det her, og jeg oplever Gud, han gør noget nyt hver dag på en helt speciel måde, og han taler til mig, ligesom inden jeg kommer til nogle steder. Og specielt i går, så oplevede han sagde, at jeg vil blive lidt overrasket, når nu jeg kommer til det næste sted. Og jeg vidste ikke på hvilken måde, men jeg fik bare en følelse af, at jeg ville køre ud igen, og jeg ville ikke overnatte det der. Der var et åndeligt mørke over den her by. Og så når jeg kommer ud derfra, eller jeg begyndte at køre ud af byen derfra en time efter, så tænker jeg bare, jeg kan huske, at jeg fik et ord fra Herren for en del år tilbage, hvor Herren sagde til mig, at kæmperne er store i det forjættede land, men vid, at jeg er større. Og der gik det ligesom op for mig, at vi som troende skal ikke flygte. Men jeg oplevede bare det åndelige tryk, som var over byen. Det kunne ikke lide, at jeg kom, fordi jeg har det formål at er på missionstur og vidner for mennesker og kommer med humanitær hjælp. Men der fik jeg bare det der, at nej, vi skal ikke som troende lade os præge af den slags tanker. Det er mørke magter, som ikke ønsker os velkommen. Og så derfor så tænkte jeg bare, det her, den her by, den skal der bedes for. Den her by skal, den skal vi lægge frem for Herren, og vi skal indtage den for Herren. Og nu tror jeg, at det her det er en begyndelsestur på noget som på noget nyt, og vi skal flere gange hernede. Og jeg tror bare, at vi skal bearbejde den her by i bønnen, og vi skal opleve et gennembrud. Den første by, jeg kom til, hed Panu, og det var op i Estonia, og der var ganske godt at være. Overnatte på et vandrehjem der, og jeg bestemte mig for, at jeg ville i hvert fald mindst vidne for en, inden jeg tog fra byen. Og da der så kom liv i byen, sådan hen er ved 9, 10, 11 tiden, så sad jeg og kiggede lidt, betragtede mennesker på gaden, og havde også en god fornemmelse for, at Gud ville gøre nogle ting der. Og jeg fik lov til at vidne for en, for en mand der fra Tartu. Han troede ikke rigtigt på Gud, og jeg spurgte, om jeg fik lov til at bede for ham. I første omgang så fik jeg lov, men så afbrød han samtalen og gik, og så var klokken blevet så mange, så jeg måtte drage videre. Og nu er jeg på vej her fra Białystok og skal videre ned mod, hvad det hedder, lidt syd for Lublin. Og det er i nærheden af den ukrainske grænse, og så vil jeg lige søge Herren, inden jeg tager ind i Ukraine, for at høre, om der kommer noget. Så yes, vi har torsdag den, hvad er det? Er det den 23. juni i dag? Og klokken den er 10:30 her i Polen. Så yes, Gud velsigne dig.